Ja, så læse korrektur, det kan man gøre. Der kan man benytte sig af nogle smarte funktioner i Word, som gør det hele noget nemmere at have med at gøre. Og nu er jeg inde i Word version eller Office version 2013, så det kan være, at den ser lidt anderledes ud på din computer. Men det jeg skal have fat i, det er den fane, der hedder gennemse. Og hvis du har en ældre version af Word, som ikke har faner, så har den en værktøjslinje, hvor der er enten så hedder det også gennemse der, men det kan også være, at det bare hedder korrekturværktøjslinjen, ikke? Så der kan man klikke på den værktøjslinje i stedet for, så kan man få de samme funktioner op. Det som jeg skal gøre herinde, det er, at jeg starter med at trykke på registrere ændringer. Og så vil der ske det, at hvis jeg laver et eller andet her, så vil det være at se. Okay? Sådan så vi skriver ikke om på den tekst, vi laver. Vi kommer med forslag. Det her kan jeg fjerne igen. Vi har højreklik på det, og så accepterer sletningsfilen. Se, at lære TM kræver ikke nogen ændring i ens livsstil på den praktiske metode, der praktiseres inden for alle for at få en erfaring, der lader til at have en positiv indflydelse på alle aspekter af livet. Der kunne jeg så være at sige, at i stedet for lader til, så skal der stå ser ud til. Og så har jeg markeret det, og så skriver jeg i stedet for ser ud til. Ikke? Så kommer det der lader til. Så jeg skriver hen over lader til, og så kommer den, her er det slettet, og det som jeg foreslår, det bliver at se på en fremhævet måde. At her er der sket en ændring. Ikke? Så det er simpelthen på den måde, man arbejder med det. Altså man kan også lade være at markere noget, og så bare tilføje et eller andet. Ikke? Men det kan også være, at jeg har en eller anden kommentar. Erfaringen er med os selv og giver os mulighed for at være, ved at tage det der væk igen, mere vores naturlige selv. Det betyder, at alle unaturlige ting som stress, negative følelser og helbredsproblemer begynder at normalisere sig. Samtidig bliver vores indre oplevelse. Det er således ikke samme behov for regler, når man. Så jeg kan for eksempel sige, at den her sætning, den lyder klodset. Ikke? Og det kan jeg så, i stedet for at skrive den om, og måske jeg ikke har et direkte forslag til det, så kan jeg sætte det som kar. Kan det formuleres anderledes? Elegant. Kunne jeg skrive. Ikke? Eller jeg kunne komme med mit forslag til, hvad det skulle stå i stedet for. Ikke? Fordi det er måske for meget til direkte at strege det ud. Ikke? Så på den måde kan man arbejde med de her funktioner. Når jeg så nu er færdig, og så lægger jeg teksten her tilbage i oversætterens, kan se herinde i WordPress, jeg kan så sige, at, nej, ikke i WordPress, men i Trello, ikke? Der siger, at det var denne her tekst. Ikke? Så kan jeg uploade den her ved at attach, som attachment, ikke? Og nu er den rette, og så kan jeg skrive en kommentar om, at det er den korrekturlæste tekst, som ligger der så til oversætteren, så oversætteren kan få nogle gode forslag til at forbedre sin tekst. Og det som oversætteren så gør, det er, at hun starter med at fjerne den her registrere ændringer, fordi ellers så bliver man ved med at registrere ændringer. Ikke? Så kan jeg sige, okay, ja, det der, det lyder jo meget godt. Det er måske ikke så aktuelt, fordi at man bagefter tager det over i en på nettet, ikke? I selve. Så eventuelt kan man bare, hvis der ikke er så meget,
Men hvis der nu er rigtig mange ændringsforslag, så kan man faktisk sige, at man springer fra ændring til ændring. For eksempel så sætter jeg cursoren her, ikke? Og så siger jeg, ja, det var en god idé. Så siger jeg acceptere. Ja, så kommer jeg sådan. Den burde faktisk ikke se rød ud her, så det ved jeg ikke, hvorfor den gør. For den burde vende tilbage til det oprindelige. Det kan være, det hjælper, hvis jeg markerer den. Ja, det gør det. Og kommentarerne, dem kan jeg så fjerne. Ikke? Og så kan jeg lave teksten, som den er, og så kan jeg kopiere det hele over i WordPress. På den måde, hvis der er mange rettelser. Hvis der kun er nogle få, så kan det nok ikke svare sig at gøre det på den måde. Ikke? Og her kan man så springe til den næste og til den næste. Nu er der ikke så mange, eller gå tilbage til den forrige. Så de her værktøjer, det er dem, man bruger i forhold til korrekturlisten.